ridning er ikke kun et spørgsmål om at træne hesten og lære den at få styr på sin krop. Rytteren er altafgørende for, hvor god hesten bliver. Og for at rytteren kan indvirke optimalt, så kræver det en god balance, styrke, bevægelighed i hele kroppen og ikke mindst omkring sædet. For har vi et stærkt sæde, så er vi allerede langt i ridningen. Man trækker hælene op, knæene op. Mm. Det er klassisk altid her, det sidder, ja, synes jeg. Ja. Manglende styrke her og smidighed her. Ja. Det kan jeg i hvert fald se med. Jamen det er det. Alle. Fordi man kan ikke have styrken i den nederste del af mavemuskulaturen, hvis man har kort hoftebøjer, fordi så er det den, der hele tiden tager over.